Hej Lubner. Vi har en lyd på ax i anden plus bx plus c er lige 0. Grunden til den angrebsligning, det er fordi, vi har vores ubekendte i anden, altså x i anden. Når vi har den her angrebsligning, så skal a være forskellig fra 0. Hvis vi har x gange 0, så har vi x, eller så har vi så 0 i anden, og 0 i anden, det er bare 0, og derfor er det ikke en angrebsligning. Og vi har de her a, b og c, og a, b og c er lige tal. Og den her angrebsligning, den løses ved hjælp af d, og d er vores diskriminantformel, og den hedder b i anden minus 4 a c. Hvis d er lige et negativt tal, så findes der ingen løsning, da tissen herud. Det kan man se ved, at vi ved, at vores angrebsligning skal have en ubekendt i anden. Og det betyder, det vil så sige, at intet tal i anden kan være et negativt tal. Ja, nu vil vi så starte beviset. Og vi har så vores angrebsligning. Der vil vi så gange med 4a på, det vil vi så gange igennem med. Og lige meget, hvor meget man ganger med herover, så vil det stadigvæk forblive 0. Nu ganger vi igennem. Ja, og så vil vi plusse med b i anden minus 4ac på begge sider af lighedstegnet. Så det her er lige med, og det vil vi så også gøre heroppe. Det vil vi også plusse med på højre side. C, hvilket så bare er lige med b i anden minus 4ac. Så kan vi se her, at minus 4ac plus 4ac går ud med hinanden, så der kan vi starte med at reducere. Vi kan se herover, at både a og x står i anden, så det kan vi sætte ind i en parentes. Så der er lige d, da b i anden minus 4ac er det samme som d, vores diskriminant. Og det kan vi så lave om til den første kvadratsætning. Så den lyder er lige med d. D, det er vores diskriminant. Og den kan så både være lige 0, positiv, og hvis d er lige med et minustal, så går vores angrebsligning ikke op. Så den er der ingen løsning på, hvis d skal være forskellig fra 0. Nu skal jeg så bevise, at vores angrebsligning har en løsning, hvis d er lige med. Så tager du så til at starte med kvadratroden for at fjerne vores potens. Men 0 forbliver bare 0. Så hedder det. Så smider vi bare b herover på den her side, så den er lige minus b, den ændrer fortegn, fordi den går på den anden side lige af stedet. Derved vil vi isolere x, og så gør vi sådan her. Her har vi vores x. Hvis d er større end 0, så har vi to løsninger på angrebsligningen, og det vil vi vise her. Vi vil gerne have vores potens væk igen, så vi tager kvadratroden. Gør det på begge sider. Når vi jo så har noget, der er positivt, så skal vi huske, at det er plus minus kvadratroden. Så vil vi igen have vores d eller vores x isoleret, så vi starter med at rykke b over på den anden side. Nu vil vi gerne have isoleret vores x, så vi dividerer med 2a på begge sider af lighedstegnet, og for at gøre det her lidt pænere, så bytter vi lige om på kvadratroden af d og minus b. Og hermed er vores bevis slut. Ja, vi vil gennemgå et konkret eksempel på vores angrebsligning. Det her det er vores a, det er vores b, og det er vores c. Vi skal bruge d til at udregne den, og vi har formlen b i anden minus 4ac. Så vi sætter ind i formlen. Og det regner vi så lige ud. 16 plus 128
lige et lynhurtigt udregning, hvilket er lige med 144. Så vores D er lige 144. Da det her er et positivt tal, har vores andengradssligning 2 løsninger. Vi har 2 løsninger. Vores første x er lige med minus 4 plus, nu tager vi lige kvadratroden af 144. Det vil 2 gange 2, 4. Det er minus 4. 12. Divideret med 4 er lig med 4. Så x1 er lig 4. Vi har igen samme scenarie. Her så hedder den så bare minus kvadratroden af 144, så det er vores anden løsning til x, vi regner ud. Det her er så lig med 4 minus 12 divideret med 4, så vores x2 er lig med minus 2. Så x kan være lig med 4, eller x kan være lig med minus 2.